vores lærer Hanne. Fordi det er jo dig, vi har haft de sidste 2 dage her, hvor det har været så lidt skønt vejr, ikke også? Det har virkelig været skønt. Det er sådan sol og næsten fra 17 til 20 grader, ikke også? Og det er sådan, altså vi vil jo alle sammen gerne nyde det gode vejr, ikke også? Så vi tænkte, hvorfor ikke gå udenfor at være? Så jamen, der er jo også så mange gode ting, vi kan lave. Altså vi skal jo ikke bare sidde bundet derinde ved den der computer. Det er jo ligesom det, vi er ved at lære nu, at vi skal ikke være bundet af den computer. Så hvorfor ikke komme udenfor? Og I kan jo undervise os herude. Jamen, altså vi kan jo gøre det der med, jamen hvad kan vi finde på? Jeg løber lige herover. Og så kan man jo lave den der elsker ikke på den her blomst her, ikke også? Det kan man jo få flere timer til at gå med, hvis det er, den ikke går op, ikke også? Og så er der jo også den gode gamle mælkebøtteleg, hvor det er, at vil du lugte til den? Den fuser af, men vi prøver den igen på et andet tidspunkt, ikke også? Og altså, som jeg siger, så kan I jo så undervise os herude. Og så er det så også, jeg siger, jamen, altså, vi kan også være på Facebook herudenfor, så, og computeren kan flyttes herud, så overvej det lige, ikke også? Jeg takker af herfra.